prøveløb mandag den 4. november på Nykøbing Falster Travbane. Starten går kort efter startgalop for Edino Galop 2 Welcome on Board. Dem ser vi begge to her kort efter start. Lige ruller i galop, mens sat nummer 4 Dirty Dancing går direkte til føring. Det er også den hest med størst meritter, som jo har vist lovende takter. Man har været væk i en periode nu. Kun en enkelt start tidligere på året. Nu var den i føring. Havde nummer 3 Cheesecake som den nærmeste, så ruller den over i galop her for Henrik Thomsen. Det betyder, at Dino er med som anden hest, og den får så en galop på første langside, og galopperer i øvrigt også med 950 meter tilbage og bliver diskvalificeret. Her kommer galop om lidt for nummer 1 Dino, med på tredje nummer 2 Welcome on Board. Galopperer lige bag tårnet her. Nummer 1 Dino bliver trukket ud af feltet for Axel Jensen. De første 500 meter afviklede Bjørn Jørgensen og nummer 4 Dirty Dancing efter 26,6, som vi kan se, det havde den et klart forspring til anden hesten. Nummer 2 Welcome on Board med som tredje nummer 3 Cheesecake. Dirty Dancing var som den eneste af deltagerne i et rutineløb. Skærpet lidt op mod de første 1.000 meter, som Bjørn Jørgensen og Dirty Dancing om lidt kommer til at passere på 24,6. De øvrige tre deltagere var i et prøveløb. Dino bliver så diskvalificeret for ja, som minimum tre galopper undervejs, mens de to øvrige blev godkendt. Som nævnt her, de første 1.000 meter, 24,6, 4 Dirty Dancing i klarføring, med på andenpladsen nummer 2 Welcome on Board, 3 Cheesecake. Denne Dirty Dancing har vundet halvdelen af de 6 starter, den har gjort i karrieren. Og samtlige 3 sejre kom jo i de 3 første starter af hestens karriere. Så kiksede den som storfavorit på Lunden, kiksede som favorit på Jægersro, kiksede som storfavorit på Falster, så er der altså kommet lidt grus i maskineriet, men forhåbentlig får vi den her herlige hest at se tilbage, som vi kender ham. Så fin ud i dag i rutinløbet her på Falster. Jeg kan fortælle, at Dirty Dancing lukker 15-7 de sidste 500 meter for Bjørn Jørgensen og kommer til at vinde det her rutinløb ganske overlegent. Løber 20,6 og virker snart klar til at skulle i gang med løbene igen. Om lidt ved Henrik Thomsen, der kørte nummer 3 Cheesecake, som vi kan se til højre billede, skifte til andet spor og gå fremad der. Den kommer så også til at tage løbets anden plads, mens tredjepladsen går til 2 Welcome on Board, og så var Edino kørt i stald, da den var diskvalificeret. Ned gennem opløbet ensomme majestæt, den 4-årige Dirty Dancing, vinder løbet, gør det som nævnt i tiden 20,6 i rutine. På andenpladsen vil den så på afstanden komme tilbage, nummer 3 Cheesecake, bliver godkendt på 24,6 efter galop, og så fik vi nummer 2 Welcome on Board, der blev godkendt på 25,3 efter galop. Så det var Dirty Dancing i rutine, og så fik vi ellers 2 godkendte i Cheesecake og Welcome on Board.